Hej og velkommen til One Take Film, Danmarks mest uplanlagte og uhøjtidelige filmmagasin. Ved min side har jeg min faste makker, Action Man John Slater. Og du skal sætte i gang i uret. 25 minutter, det er lige præcis det, vi skal. Og hvad skal vi lave i de 25 minutter, John? Jeg kan dog nok huske det. Der er så mange spændende ting, vi skal snakke om. Ja, det er jo filmnyheder, hvis I skulle være i tvivl. Ja. Hovedsageligt filmnyheder, og måske en gang imellem også lidt serienyheder og sådan lidt... Ja, præcis. Hvis der er noget, der er interessant nok, så kommer det med her, fordi vores program det er meget vigtigt for underholdningsbranchen. Lige præcis. Det, vi er jo lidt en a force to be reckoned with, yes, som man siger. Men hvad skal vi snakke om i dag, ja. John Slater? Vi skal blandt andet snakke Kung Fury. Ja, Kung Fury 2. Yes. Ja. Det gjorde vi også sidst, men nu er der, selvfølgelig efter vi har lavet programmet sidst, der kom der lige en spændende nyhed. Ja, præcis. Og så skal vi snakke om en af Hollywoods smukkeste mænd, som er med i en film, som mange ser frem til. Ja, nå, okay, det ved, jeg ved ikke helt, hvad det er, du hentyder til. Pool, noget med... Nå, ja, okay, ja, yes. Han er en smuk mand, det er rigtigt. Og så skal vi snakke et spil over til en film. Ja. Som er måske får to kæmpe store navne, Hollywood-navne. Ja. Og det er faktisk en film, vi snakkede om i sidste One Take også, yes. så helt nyhed er det ikke, men der er nogle vilde rygter, og generelt så er det faktisk... Meget rygter. Det er meget rygter i dag. Ja. Det er meget sådan, nå, men der er måske det her, måske osv. osv. Ja. Så altså sådan få konkrete nyheder, mange rygter, og den, vi kan også godt lide rygter, fordi så kan man sidde og... Så normalt kan jeg godt være lidt træt af nogle af rygter, der kommer og sådan noget, men nogle af dem synes jeg faktisk også virker... Ja, der er nogle gode nogle i dag. Ja. Der er nogle, også, man, også lidt plausible alligevel. Ja, præcis. Præcis. Men lad os bare komme i gang. Ja, lad os starte med den første, med Kung Fury 2. Ja. Sidste gang vi snakkede om den, der snakkede vi jo om, at de havde lavet en ret vild casting. Ja, Michael Fassbender. Ja, Michael Fassbender var blevet castet i Kung Fury 2, som jo altså er en full-length movie-film. Ja. Altså halvanden til to timers lang. Ja. Kung Fury-film, hvor den første kun var en halv time lang. Nu går de altså lidt mere amok her i toren. Hvilket er en dum idé, men det er så, hvad det er. Ja. Det er så, hvad det er. Men, endnu en casting-nyhed til Kung Fury 2. Og hvem er det? I'll be back. Arnold Schwarzenegger. Arnold Schwarzenegger, yes. Give me, do it now. Præcis. Og han skal spille, angiveligt spille USA's præsident. Og det så. Er ret sjovt. Altså, det er lige før, altså, ham vil jeg gerne se som USA's præsident. Ja, det vil jeg også gerne. Altså, mere end... Ham, der er præsident i dag, tænker jeg sådan lige umiddelbart, men det skal vi passe på ikke at blande for meget politik ind i det. Men, men jo, og det er jo faktisk lidt sjovt, fordi at han har jo faktisk, hvis man tænker på Simpsons The Movie, kan du huske den? Ja. Der var Arnold Schwarzenegger jo også USA's præsident. Ja. Men altså, der var han Arnold Schwarzenegger, der var han ikke Arnold Schwarzenegger, der spillede, der var det Arnold Schwarzenegger. Yes. Selve Arnold Schwarzenegger, der var. Hvilket egentlig var lidt mærkeligt. Bare lige en lille trivia ting, fordi der er jo en Arnold Schwarzenegger-type i Simpsons, som hedder Rainier Wolfcastle, som ligesom er en parodi på Arnold Schwarzenegger. Ham, og så i Simpsons The Movie havde de den rigtige Arnold Schwarzenegger med i Simpsons. Ja, det var lidt mærkeligt. Ja. Var sådan lidt, det burde være Rainier Wolfcastle, men fuck det. Men det er nok fedt. Det er det, mener jeg, det var sjovere sådan. Ja, ja, præcis. Men altså, jeg synes, det er et fedt cast. Ja. Altså, jeg synes, det er... Altså, det, er jo, det lyder jo godt jo, altså, Arnold i sådan 80'er action-parodiefilm, altså, han har jo en god portion selvironi også. Ja, det har. Og kommer helt sikkert til at tage noget pis på sig selv og fyre nogle dumme one-liners af. Og... Derfor tror jeg også, det er et super godt cast. Altså, han passer lige perfekt til den der type der. Præcis. Så nu mangler de bare Chuck Norris, og så er alle glade. Ja, det vil være konge. Det vil være helt fantastisk. Hvis han stadig lever, altså det ved jeg ikke engang, hvad man gør. Jo, men han er jo 75 nede eller sådan noget, ikke? Jo, men det kunne være, jamen jeg glæder mig også, altså det tegner godt, vil jeg sige, men altså, som vi også snakkede om sidst, om det kan holde i en halvanden times lang film, det her skøre Kung Fury-miljø, det er sådan lidt mere tvivlsomt. I doubt it, men okay. Vi får se. Yes. Det bliver spændende. Ja, så til næste nyhed. Nu skal vi til noget Oscar-snak, fordi sidste år, den bedste udenlandske film, den gik til den iranske film, den er Salesman. Han kunne ikke komme ind i USA, og det gav jo masser af postyre og så videre, og jeg tror også, det var lidt med til at gøre, at han faktisk vandt den Oscar, fordi sådan rent PR-mæssigt var det helt perfekt skruet sammen, og det var PR-arbejde.
og filmen har ikke fortjent at vinde. Det er sådan noget helt andet. Det er, det er så mit postulat. Ja. Og sjovt nok, nu i år, Last Man in Aleppo. Ja. De er allerede ude og annoncere, at de kan ikke få op eller de kan ikke få adgang ind i USA. Nej, og de prøver at få stort nogle ud af det. Ja. Så må ikke det er den der vinder i år også. Måske ja. Hvis man vil sende et lille politisk budskab, ja. Og det vil Oscar, altså det, vi har det jo snakket politik, ja. Meget lang tid omkring at Oscars er politik og alt det her stads som det er i hvert fald et godt tegn, vil jeg sige, hvis ja. Altså præcis det samme skete sidste år, og der vandt de. Så det ligger lidt i kortene, men altså, vi får se. Ja. Jeg har ikke set nogle danske nomineringer i år egentlig? Var under sandet, eller var det sidste år? Det var sidste år. Det var sidste år, ja. Som egentlig kunne have været vinderen i min bog, men det er så ja, måske lidt farvet. Ja, det måske. Er måske lidt. Det er men det bliver spændende at se i hvert fald. Ja. Men kom med jeres bud på, hvad for nogle film I mener, der burde vinde. Ja. Det er altid interessant. Og præcis. Der kommer også en lille artikel op til. Nu er der lige en arm af vores trold heroppe. Ja. Ja, ja. Det er, hvad der sker. Arm af mand. Nå. Ja. Til den næste nyhed. Ja. Fordi nu skal vi over til Dungeons & Dragons. Ja. Der er jo en en film på vej. Ja. Angiveligt, ja. En, der har jo ligesom været en Dungeons & Dragons film før. Ja. Med Marlon Wayans og Jeremy Irons, så vidt jeg husker. Ja. Og det er jo sådan en af de der film, som udkom i en meget uheldig periode i filmbranchen, hvor at man ligesom synes, at computergrafik kunne alt i hele verden. Og det måske, kunne ingenting. Det kunne ingenting i virkeligheden. Så det er en film, der er søbet til en sindssygt dårlig computergrafik. Ja. Og dårlige skuespillere og alt muligt. Men det skræmmer altså ikke Paramount fra at prøve igen. Nej. Og hvad er rygtet her? Hvad er rygtet er, at den kommende Nightwing-film, ja. Instruktøren der, Chris McKay, han skal instruere en Dungeons & Dragons-film også. Eller filmen. Ja. Så det kan man måske sige. Altså han er jo rimelig ubeskrevet glad. Altså han har instrueret Batman... Lego Batman-movie. Ja. Ja. Og så skal han givetvis lave en Nightwing-film. Ja. Men altså, det er også igen med de her DC-film, man sådan lidt... Der er snak om så mange forskellige filmer, men er sådan lidt, man ved ikke sgu ikke rigtig, hvad man skal tro på. Altså, nej, de der. Altså Nightwing er annonceret i hvert fald, ikke? Jeg tror, det er mere at komme til et spørgsmål om de tør at smide penge i mere DC. Altså, Og i hvert fald, om det kommer til at være en del af det der univers, som Justice League og de andre foregår i. Det gør den måske ikke. Nej. Det lyder som om, de måske vil satse lidt mere på nogle standalone-film sådan fremadrettet, og det er måske meget fornuftigt. Ja. Det tror jeg også. Men altså, Dungeons & Dragons, altså, jeg synes, jeg vil helt vildt gerne se sådan en film. Ja, altså, der er jo i hvert fald potentiale til en fed film, kan man sige, ikke? En fed fantasyfilm. Det er også længe siden, man har haft en rigtig fed fantasyfilm, synes jeg egentlig. Ja. Altså, det, jeg kan ikke rigtig... Igen, men så igen, så er vi over det der, altså igen. Det kunne også måske være bedre som en serie. Ja. Eller fordi der er så meget materiale, du kan... Præcis. Brygge på, ikke? Lige præcis. Det er en meget, meget stor verden jo. Ja. Altså dyb verden, den her Dungeons & Dragons. Så måske en Game of Thrones-agtig serie. Ja. Ja. Det kan jeg faktisk også godt se for mig her. Du er tosset med de serier der. Du har mange tit forslag til, at de laver det som serie i stedet for, men jeg kan godt se det. Og tit så giver det mening, fordi at man kan bare få mere fyld på, ikke? Altså du kan uddybe ting meget, meget mere, end du kan på 2 timer. Også mange karaktererne, der tit er med i film og sådan noget. Du har ikke tid nok i en film til at... Udvikle dem rigtigt. Nej, det kan du i en serie. Lige præcis. Så det er... Ja. Og det er tit det, der er problemet med at spille til film. Ja. Der er ikke tid nok til at... Præcis, og give den dybde, som man godt kan lide. For eksempel Assassin's Creed, men den kommer så også som serie. Som vi forudså. Lige præcis. Yes. Bare lige for at blære os lidt. Og hotel var rygter om det. Yes. Lige præcis. Yes. Nå, men vi skal videre til nogle andre rygter. Ja, vi skal til det næste. Det er, at Nolan ikke vil instruere Bond 25. Ikke vil eller ikke? Nej, han skal. Vil. Skal ikke. Men han vil gerne. For han vil ikke. Nå, han vil ikke? Nej, ja, det er ikke, om han ikke vil. Men han har i hvert fald sagt, at det kommer han ikke til. Nej. Om det er så, fordi han ikke vil eller ikke har tid. Det må så være... Ja. Altså fordi, så vidt jeg har forstået, så har der været meget, altså har han vist udvist, i hvert fald før i tiden, udvist stor interesse for at lave en James Bond-film.
Ja. Og generelt så er de her, altså dem der laver James Bond, kan også godt lide, når det er en britisk instruktør, ikke? Altså en stor jo. Britisk instruktør. Det plejer de sådan, altså det plejer de at have lidt en forkærlighed for på en eller anden måde. Altså ikke noget ondt om Bond-filmene, men altså Nolan laver lidt mere intelligente film end Bond-filmene egentlig måske er, ikke? Ja. Og jeg tror han passer hele til, og jeg tror måske uden at jeg ved det ikke, men jeg tror altså ikke at han ser sig selv som den rette selv. Nej, det kan godt være. Han måske en instruktør, som kan lide at lege lidt for meget med nogle fortællemæssige ting i sin film til at de vil give ham. Hvordan er mere dybt der noget, altså også hvor man skal sætte, hvor han stiller tit lidt krav til seeren. Og man skal sidde og stykke tingene sammen og sådan noget. Hvor en James Bond film er jo ligesom bare lige ud af landevejen actionfilm med nogle damer og sprut og nogle eksplosioner og så videre, ikke? Så det kan godt være, at han skulle ligesom masses ned i en kasse, som han måske ikke helt har lyst til at være i, fordi han godt kan lide at være lidt mere kreativ med sin film. Så, men altså, jeg tror godt, han kunne lave en fed Bond-film, hvis det gav ham lov, altså hvis han fik lov til at slå sig løs og være Nolan-agtig. Der er også mange, jeg synes også, der er mange af hans film, som har en lille, især Inception, tænker jeg på, med hele den her snebase til sidst. Ja. Er meget James Bond-agtigt. Altså, så man kan også se noget James Bond-inspiration i hans film, synes jeg, tit. Det er egentlig også et spørgsmål til jer. Hvem kunne I tænke jer derude, der skulle instruere den næste James Bond-film? Ja. Og hvem synes I i øvrigt er den bedste James Bond nogensinde? Præcis. Og hvis ikke det skulle være den, der er jo angiveligt, det skal jo være Daniel Craig. Ja. Men hvis ikke det skulle være Daniel Craig, hvem skulle det være? Ja. Det er også et godt spørgsmål. Godt spørgsmål, ja. Det, jeg stemmer på ham der fra... Ham der den rødhåret fra... hvad fanden er det? Nej, nu kan jeg ikke huske det. Fuck, sorry. Ja, det er okay. Det er lige meget. Det er okay. Og i øvrigt, så synes jeg, det er meget sjovt. Det har vi snakket om før den gang, Dan Craig sagde, at han vil hellere snitte sig selv i armen, før han vil spille James Bond igen. Præcis. Indtil han så løntjekken. Men nu skal han spille James Bond. Ja. Det var mange milliarder, han fik. Mange milliarder, han har fået for det. Ja. Men vi skal videre. Ja, vi skal videre, fordi dagen, det rygte, som er det fedeste rygte i dag, synes jeg, vores program i dag, det er Call of Duty er på vej jo. Ja. Og Sicario 2-instruktøren er i hvert fald tilknyttet Call of Duty-filmen. Ja. Ja. Rygtet er, Tom Hardy og Chris Pine skal spille hovedrollerne i en Call of Duty-film. Det er rygtet. Og instruktøren fra Sicario 2 har også givet udtryk for, at det er det, han gerne vil have. Ja. Ja. Og mon ikke, hvis... Altså... Man kunne godt se det for sig. Ja. Altså, bestemt. Det er i hvert fald to fede skuespillere. De har også spillet sammen før, som vi også snakkede om tidligere i dag, da vi snakkede om nyheden. De har spillet sammen før i This Means War. Ja. Som var sådan en romantisk komedie med nogle agenter, der bliver forelsket den samme kvinde. Altså selve filmen er ikke specielt god som sådan, men deres kemi er god i hvert fald, ikke? Og præcis. De ser pisse godt ud. De er... Seje. Altså dygtige skuespillere også. Og gode skuespillere. Ja. Og en god krigsfilm, ikke? Altså... Ja. Det kunne godt gå hen og blive noget, man altså der faktisk godt kunne... Der ville kunne et eller andet, ikke? Ja. Altså, men de to, det tror jeg på. Det... Men igen, jeg er spændt på, hvad for en Call of Duty, de ligesom vælger at slå sig ned på. Men jeg tænker, at det må næsten være Modern Warfare. Altså, fordi det er den mest populære stadig. Eller, nej, Black Ops er også rimelig populær. Men altså, sådan... Altså, for jeg tænker, en Tom Hardy kunne godt være en god soap fra Call of Duty. Spændende. Ja, det tør jeg slet ikke udtale mig på, fordi... Men... Altså, det jeg tænker på, det er... Talentmassen, der skal ind i sådan en film, det skal være i orden. Mm. Så instruktøren er i hvert fald i orden, ikke? Og hvis de to også kommer med ombord, ikke? Så kan man sige, så er det i hvert fald... Så skal det bare være et godt manuskript. Ja. Og så er det bare et spørgsmål, hvem der så skriver det, ikke? Ja, præcis. Så finder de en eller anden, der har skrevet Transformers eller et eller andet andet frygteligt. Og så, det kan ikke lade sig gøre, for der er ikke noget manuskript. Præcis. Ja. Det var god. Og det er der ikke. Nej. Nå, men det, altså, ja, lad os tage den næste nyhed, fordi vi har sådan noget tid nu. Vi har 10 minutter, skal jeg se. Ja. Det er altså en gyserfilm, der kom her sidste år, som jeg ikke var særlig begejstret for. Ikke fordi jeg synes, den var vildt dårlig. Som en af de få, faktisk. En gyserfilm, som faktisk blev rost rigtig, rigtig meget, men af alle nærmest, undtagen dig. Ja. Og det var jo It. Stephen King-filmatiseringen.
Og det er ikke fordi, jeg som sådan synes, den var sådan dårlig, men jeg synes bare ikke, den var særlig uhyggelig. Nej. Altså, jeg synes, den var ekstremt forudsigelig. Jeg synes heller ikke, at... det gamle et, eller sådan jo, jo, en stor men... Jo, men der var ikke noget, der sådan, på noget tidspunkt, hvor jeg sad sådan, var spooked eller alt andet. Nej. Og jeg synes heller ikke, Skarsgård, han var særlig god som Pennywise. Nej. Nej, han lignede bare en klovn. Altså, rent usagt. En klovn. Ja. Men... Nu er der jo en tour på vej. Ja, der er jo to bøger. Yes. Den første er er hovedpersonerne børn, ja. Og i toeren foregår mange år efter, hvor de er blevet voksne. Ja. Og så er det jo så spændende, hvem der så skal spille de her roller, vi jo ligesom har set som børn, og så skal der være et voksencast. Ja. Og der er et casting-rygte. Ja, og det er Beverly-karakteren, ja. Skal spille af Jessica Chastain. Ja. Og det er ret interessant. For først kan jeg godt forestille mig hende som Beverly, men ikke nok ved det, så synes jeg også bare, hun er en fantastisk skuespiller. Ja, meget, meget god. Har været med i Zero Dark Thirty blandt andet, som jeg synes er en fantastisk film, hvor hun spiller sindssygt godt. Overset film. Hvad? Jeg synes, det er en lidt overset film. Ja, det er det faktisk. Zero Dark Thirty, den handler om menneskejagten på Osama bin Laden efter 11. september. Men, Jessica Chastain, hun skal altså muligvis spille med. Det er ikke sådan helt 100% officielt endnu. Nej. Men, altså, det er et meget godt tegn, synes jeg. Ja. Så måske kan det være, jeg har stadig ikke set den nye It, skal jeg så lige sige. Ja. Så altså, jeg kan ikke rigtig udtale mig, men det kan måske være, at du ender med at kunne lide It 2 lidt bedre end, end den første. Altså, en alene fordi Jessica. Den gamle miniserie, der kunne jeg faktisk bedre lige, hvor de var voksne faktisk også. Den del, selvom det var slået sammen til én film som sådan, ikke? Men jeg kunne godt lide, hvor de var voksne. Ja. Det, det er så mange år siden, jeg har set det, så jeg kan ikke rigtig huske det, men jeg burde få set den nye It, jeg har hørt så meget om. Men de holder ikke så meget så godt, de gamle. Nej. Altså, klovnen Pennywise altså, er tigger med uhyggelig, men filmen It i dag er måske bedre uført sådan rent visuelt og sådan noget, men det er så, hvad det er. Det er et spændende rygte. Spændende at se, hvad der ellers, om der kommer andre sådan store stjerner i det her cast her. Ja. Det kunne være meget fedt at se sådan et starstøttet cast i sådan en gyserfilm på den måde. Ja. Så det Så skal vi til noget DC-rygte. Ja. Ikke rygte som sådan, fordi det er egentlig The Joker Origin film har egentlig været mere eller mindre annonceret, at det kommer i lang tid. Ja. Og der har været et hav af rygter omkring, hvem der skal spille The Joker, og hvem de er ude efter, og de vil gerne have ham, og de vil gerne have ham, og bla bla bla. Altså, igen, som jeg også sagde tidligere med de der DC-film, jeg synes, det er sådan lidt svært at finde hoved og hale i, der præcis, hvad fanden der egentlig foregår. Altså, hos Warner Brothers med men de nu, DC. Nu er der en, der er Snyder. Han er ret god til med de der rygter at ramme rigtigt. En Twitter. Han er tit på at slå nogle fede rygter op på Twitter. Ja. Og nu har han faktisk lægget noget dokument på The Joker Origin Movie. Ja. Og de vil begynde optagelserne i maj. Nå. Og det synes jeg egentlig er rimelig kort lunte til, eller kort tid til, når de ikke har annonceret nogen. Det kan også være, at de har en på plads, de bare ikke har sagt det endnu, eller hvad man kan sige, ikke? Altså, de holder det lidt, hen. Ja. Indtil det går i gang. Ja. På det rygte, eller det der opslag, han har lavet, der står også på dokumentet, at Joaquin Phoenix står som interested. Nå! Men det er så bare ikke annonceret. Nej. Og det er måske fordi, som man siger, at de måske vil forhandle det sidste på plads. Ja, det kunne man godt forestille sig i hvert fald. Men Joaquin Phoenix som The Joker? Altså, det skal ikke lave for meget om med... Nej. Med munden. Nej, men jeg ved sgu ikke. Altså, det er også igen, jeg er sådan lidt... Altså, er det fede ved The Joker ikke, at man ikke ved, hvem han er? Jo. Og hvor han kommer fra? Jo. Altså, de gange, hvor de ligesom har prøvet at give ham en baghistorie og så videre, det er bare sådan, det fjerner bare lidt af mystikken altså, og sådan det uhyggelige ved ham, ikke? Fordi jeg kan godt lide, som det er i The Dark Knight, men han er bare ligesom... En psykopat. Ja, og den her sådan en eller anden force of nature, der bare sådan dukker op, altså, og der er ikke rigtig nogen forklaring på, hvem han er, hvor han kommer fra, altså han er der bare, og han er ligesom sådan en... Altså, der er jo sådan... I tegneserien er i hvert fald mange tit sådan nogle, at han er ligesom et modsvar til Batman, som sådan, altså i alle de her alternative universer, der er i Batman-tegneserierne, at
hver gang der er en Batman, vil der altid være en Joker. Altså, han er sådan ligesom et naturens sådan modpol til Batman, ikke? Ja. Altså, som altid sådan, også i andre universer, hvor Batman er alle mulige andre personer, ja, så er Jokeren også en anden person. I Nolans Batman-film, ikke? Hvor han faktisk også siger, hvor han sidder over foran ja. Batman, når han faktisk siger, at jamen, vi er faktisk uden mig. Ja, så vil du ikke, ja præcis, ja. Vi er afhængige af hinanden. Lige ja. Præcis. Men så det er jo det, jeg synes, at Joker er fed, og derfor ja. Så synes jeg, det er sådan lidt, altså en origin story, altså come on, hvad kan det blive godt? Altså. Ja. Jeg ved det ikke. Ja, hvad synes I derude? Hvad synes I? Er det en god idé? Og hvem vil I se spille The Joker, hvis, ja. hvis I kunne vælge? Der har jo været rygter om alt fra Johnny Depp til Leonardo DiCaprio ja. Og ja, jeg ved ikke, alt muligt. Så det er også blevet sådan lidt en mytologisk rolle, ikke? Altså ja. Efter Heath Ledger og altså især, så er Jokeren jo ligesom blevet sådan en lidt... Ja. Så Jared Leto, han... Jeg synes, det blev fint. Det er bare filmen, der var skøjet. Ja, så var det. Præcis. Ja. Så, filmen, vi ikke nævner med navn mere. Nej. Præcis. Så dårlig er den. Så dårlig er den, ja. Ja. Men, så er der lige, så skal vi over til den sidste, ja. Sidste ting. Det er ikke en rygte, det er noget faktuelt. Ja, det er det. Det er en plakat, eller sådan en stander-agtig. Ja. Ja. Sådan noget PR-arbejde for en film, det her. Deadpool. Ja. Og hvis der er nogen, der er gode til at lave PR-arbejde, så er det så i sidst. den første film, Deadpool. Ja. Ja. Det gik sgu meget godt med den, ja. Må man sige. Ja, og nu har de lavet en plakat, eller sådan en stander, sådan en papstander, ja. Hvor Deadpool sidder og rider en enhjørning. En lille tøjdyrs ja. Enhjørning. Og den eneste grund til, at vi rigtig har den med, det er bare fordi, vi synes, det er sjovt. Ja. Altså, det er, ja. Det er, det er en dum ting. Og især den der, ja. han laver imens. Ja. Det er fantastisk. Ja. Ligesom det skal være. Ja. Altså. Og det jeg går ud fra, at det næste lige op til filmen, den kommer, så... Ja, så får vi masser af sjove plakater ja. Og alle mulige ja. Og i øvrigt, trailers. Så er der en anden ting, der er ret sjovt. Nå, det er ja, med Ryan Reynolds. Ja, han en lille sidebemærkning. Ja, han har jo købt et ginfirma. Ja. Noget så random som et ginfirma har Ryan Reynolds altså købt. Ja. Så ja. Det, Aviation tror jeg nok, det hedder. Aviation, ja. Ja. Jo. Jeg tror, det var Aviation. Ja. Så hvis man har lyst til at... drikke noget gin, som ja. Ryan Reynolds han ikke laver selv, egentlig. Han bare ligesom tjener nogle penge på. Ja. Ja. Så kan man gøre det, hvis det skulle være noget. Ja. Er det ikke også Dan Aykroyd, der har sådan en eller anden vodka-brand? Eller sådan, altså, der er sådan tit med de der kendte, når man sådan lidt graver ned i, hvad de ellers laver, så er der nogle mærkelige. Jo. Jeg mener, det er Dan Aykroyd, der sælger sådan noget vodka. Jeg kan huske, at Dan Aykroyd har et eller andet sjovt firma, om det er lige vodka, det kan jeg faktisk ikke ja, jeg tror det, og så var det også med Francis. Jeg har også sådan drukket Francis Ford Coppola vin og sådan noget, altså hvor det... Ja, ja det er sådan lidt mærkeligt, men... Har man penge nok, så kan man jo også smide penge ud i alt muligt andet, ikke? Investere i ting. Ja. Ja. Og så skal vi... nu er jo prins Henrik jo lige død. Ja. Og så har du jo... Der vil lave den lille dokumentarfilm om ham på et tidspunkt. Ja. Den var jo faktisk ganske god. Jeg er jo ikke royalist, det må jeg indrømme, men ja. Jeg, af alle dem, der er inde i kongefamilien, så var jeg faktisk ret vild med prins Henrik. Med, ja. Fordi hans lidt nonchalante, lidt franske tilgang. ja. Ja. Og sådan lidt det der forfinede, det var lov sgu ikke helt til ham og sådan noget. En livsmand, inden der ja, levede livet. Det livmand, ja. God varm og det hele. Ja. Det kunne jeg godt lide. Ja. Så var der måske nogen, der måske mente, at der skulle lave sådan en film over. Ja, en prins Henrik-film. Ja. Han har jo faktisk også levet et ret vildt liv, når man sådan en graver ned i, hvad han... Altså, man var uddannet jægerpilot og har været i krig og ja. Nogle ting, og har og levet mat. Og mente faktisk mere, at han var mere vietnameser, end han var franskmand. Ja. Fordi han har levet meget af sit barndom i Vietnam. Ja, han talte vietnamesisk, før han talte fransk ja. Osv. Altså, så han, altså, der er meget at grave ned i og fortælle ja. om den her mand. Jeg synes faktisk, det kunne være ret interessant. Ja. Også selvom den der kommentar, der er lavet over ham, at der får man meget at vide, men du får ikke alt at vide. Nej. Og jeg synes faktisk, det kunne være ret spændende, måske med en god film, ja. Der fortalte lidt hans liv. Præcis. Og han ja. Valgte sit... job, lovende karriere. Ja, som far, ambassadør. Far, ja, præcis. Så, men ja, altså... Og hvem skulle spille? Hvem skulle spille ham? Ja. Det er et godt spørgsmål. Det altså en af mine venner, han jokede med, at Ole Testrup havde været en god prins Henrik som gammel. Men nu er Ole Testrup jo så desværre også
død. Ja. Så ja, ham kan det ikke være, men, men altså, men jeg tænker, man skal vel i virkeligheden have to, ikke? Du skal have en ung og en ældre. Ja. Så ja, er det noget, vi bare skal kaste ud til folk derude og bede dem om? Ja, det synes jeg. Ja. Det kan også være, der er nogle franske skuespillere. Altså, en Gérard Depardieu kunne jo godt være en god... Ja, det kunne være fantastisk. Det kunne være en god gammel Prins Henrik, altså det... Ja. Så ja, altså kom med jeres bud på, hvem der skulle spille... Så er tiden gået. Så er tiden gået. Men jeg kom med jeres bud på, hvem der skulle spille Prins Henrik i en eventuelt Prins Henrik-film. Og så kan det være, at vi snakker om det i næste. Og lige inden vi slutter helt, så har jeg lige som nyt, så hver uge, så nævner jeg, at vi premierefilm i biografen. Ja. Som vi burde tage se, måske. Det skulle jeg. Game Night har premiere det nu her. Ja. Og Molly's Game. Og med Jessica Chastain, faktisk. Sige. Ja. Og The Shape of Water. Guillermo del Toro's nye. Og de sidste to, kan jeg sige med sammen, dem skal I i hvert fald se. Ja. Det er Shape of Water især. Ja. Og Molly's Game. Tror jeg er fed. Den har du set. Den har jeg set sammen med en af vores praktikanter, Jone. Ja. Hun skrev faktisk en anmeldelse. Og jeg kan sige med sammen, hun er glad for den. Det lover godt. Men det var det for den her gang. Ja. Tak fordi I så med. Vi ses.